Designerbaby eller børn er et navn, der er opkaldt efter et barn, der er blevet kunstigt kreeret af dens forældre. Så et designerbarn er et barn, der er forudbestemt af forældrene. Der er 2 metoder, der kan bruges til at skabe designerbørn: IVF og PGD. IVF kan enten stå for in vitro, som foretages uden for kroppen, eller in vivo, som foretages inde i kroppen. PGD kan kun foretages i forbindelse med en kunstig befrugtning, altså IVF, da det skal foregå uden for kroppen i et laboratorium. In vitro, som foretages uden for kroppen, bruges, hvis et par har prøvet at blive kunstigt befrugtet, men uden held. IVF bruges også på par, hvor manden har nedsat sædkvalitet, eller hvis kvindens æggeleder er beskadiget. Processen starter med, at kvinden får hormonbehandling, så ægproduktionen vokser markant. Få dage efter udtages 1 eller 2 æg med en lille tynd nål. Æggene puttes i et reagensglas med millioner sædceller fra den valgte donor. Cirka 24 timer efter kan ægget være befrugtet og begynde at dele sig i andre celler. To til 6 dage senere indsættes det befrugtede æg i livmoderen. PGD er en metode til at opdage arvelige sygdomme, handicap eller andre egenskaber som f.eks. køn. Dette foregår inden kvinden er gravid, og derfor kan fosteret kasseres uden en abort. Processen starter ligesom IVF med en hormonbehandling. Når ægget har delt sig i 4 til 6 celler, fjernes 1 eller 2 celler fra hvert æg, som derefter undersøges under et mikroskop. Teknikken gør, at det bliver muligt at se, om der er mutation til stede.